Hej, John fra Ergon.dk. Jeg vil gerne præsentere den helt nye kompressor, vi har fået fra den engelske producent i Hill, eller Hill, som der ligger i Sheffield over i England. Så det er made in the UK. Den er så nem at bruge. Den kan pumpe op til 300 bar. Før man sætter den i brug, skal der fyldes noget olie på, som der medfølger. Der skal fyldes noget silikone på, som der også medfølger. Så skal der tilsluttes en strømforsyning, 220 volt i den anden ende her, og så skal den startes derop. Står for øvrigt i instruktionsmanualen helt, hvordan man skal forholde sig til det. Alt styres via det digitale display, som der er øverst på kompressoren. Og ved nævekigen der, så gør man det bare på den måde. Den kan pumpe op til 300 bar, som sagt. Kompressoren den er meget lydsvag. 75 decibel er den målt til. Så det er jo egentlig pænt lydsvagt. Når du skal pumpe op, så skal du sætte din fyldestus i, lynkoblingen her, og til din luftpistol. Luftpistol kan du pumpe op under et minut. Luftgevær cirka 3 minutter. Den kan endda pumpe op mindre dykkerflasker, og det tager 6-7 minutter at pumpe dem op. Op til 300 bar. Maskinen har selvfølgelig også en fugt-vandudskiller, så det vil sige, når man har haft den i brug, så lukker man trykket af her ved at dreje på ventilen. Og der kan så godt komme en lille smule silikonrest, lidt væske ud. Det skal man ikke være nervøs for, det er helt normalt. Det er et fantastisk produkt. Top kvalitet. Jeg kan kun anbefale jer at købe den.